Ja, der bor vi så. Så kører vi lidt rundt. Der bor nogle naboer deroppe. Og der bor en helt deroppe. Henne på bananmarken er de ved at brænde noget af. Og jeg kan høre, at de hakker i det. Så kører vi lige så stille ned. Der er ikke så meget strand i dag. Der er kolossalt meget dødning. I november er det jo fuldstændig fladt som et stuegulv, det der. Men det er ikke sådan noget, man bader i. Så har vi udsigten mod syd. Om efteråret, så kan man se silhuetten af Cypern der. Og så går stien ned til vandet. Der er en gammel vandingskanal langs med. Og herovre har vi det, vi kalder Knollen. Det er et fredet område. Så er vi næsten ved at være tilbage. Der har vi Palmie Koru, det er nabobebyggelsen. Og så er vi tilbage ved os. Alle de biler, der holder, det er tyrkere, der holder piknik på vej ned mod strandene. Og så slutter vi her. Hej.